Sæd- og ægdonorers anonymitet skal ophæves, det anbefalede en gruppe lægfolk. Forbuddet i den nuværende lov mod at bryde donorernes anonymitet skal fjernes. Det mener et flertal i etisk råd. Som det er i dag, har en sæddonor ret til at være anonym, men teknologien gør det svært at stille den garanti, fordi det er blevet nemmere at spore en donor. Velkommen til et debat, hvor vi i dag diskuterer, om donorbørn har ret til at kende deres far. Nu skal det handle om at kende sit ophav, eller måske ikke kende sit ophav. Hvert år bliver der født mere end i omegnen af 1300 donorbørn, og langt de fleste de bliver født med anonyme, eller født som følge af anonyme sæddonorer. Og det er jo sådan, du kom til verden faktisk, Louise Vilma Hesselund. Velkommen til bordet. Tak. Du er ude med en opfordring, et opråb vil nogen kalde det, fordi du mener, at børn skal have bedre ret. Alle børn skal faktisk have ret til at kende deres ophav, og dermed deres identitet, ikke sandt? Jo. Yes. Og i den sammenhæng, der kunne vi rigtig godt tænke os lige at aktivere dig, der sidder og kigger med. For vi vil gerne høre din holdning til det her. Nu laver vi simpelthen en lille hurtig afstemning, hvis du er klar på det. Synes du, at anonyme sæddonorer simpelthen skal forbydes i Danmark? Det vil vi gerne høre. Send dit svar på sms 1212 og skriv AS mellemrum ja, hvis du synes, det skal de, altså forbydes. Eller skriv nej, hvis du synes, de ikke skal forbydes. Så vender vi lige tilbage til afstemning sådan et par gange i løbet af interviewet her. Men Louise, tag os lige tilbage. 26 år gammel fik du pludselig at vide, at den far, som du egentlig var vokset op med, som du havde, ikke længere var din biologiske far. Ja. Men at du var resultatet af en sæddonor. Hvordan var det? Det var meget chokerende, selvfølgelig. Men det var mest af alt meget lettende, fordi at jeg har faktisk fornemmet det i mange år. Hvordan det? Ja, hvordan det? Da jeg var lille, så tror jeg har haft sådan en følelse af, at der var noget, der ikke stemte. Jeg kunne ikke rigtig sådan, måske altid spejle mig i den måde, vi mødte hinanden på, eller måden, vi reagerede på. Men mest var det sådan en fornemmelse, en intuition, tror jeg. Og så da jeg blev lidt ældre i teenageårene, så var det sådan, det er sådan meget konkret for mig, at jeg vidste, at jeg havde fertilitetsbehandling. Okay. Og så tænkte jeg, når siden de ikke har sagt det, så må det være, fordi der er noget sæd, der er blevet byttet om på den klinik. Det var en forklaring op i hovedet. Og så gik du vilde jagt i gang, kan man roligt sige, fordi så blev du enig med dig selv, om nu skulle du til bunds til det her, og efter et stykke arbejde, så blev det jo bragt i retning af dig, Jens Letgaard. Velkommen til. For du er jo faktisk, viste sig så, Louises biologiske far. Louise, det er jo en ret vild måde at læse sit biologiske ophav kende på den måde. Hvad var det, der skete? Jeg så dokumentaren på DR, ja. Som hedder Min hemmelige familie. Og så kunne jeg spejle mig i nogle af de historier, der var, og ville gerne finde halvsøskende. Jeg havde ligesom sluppet ideen om at finde min biologiske far, og så tog jeg en DNA-test. Og så matchede jeg med to, som er Jenses søster og far, som selv har taget en DNA-test, ligger derinde. Og så gik jeg på Facebook og søgte, og så kom der et billede op, hvor de to var på, og Jens. Så klikkede jeg ind på Jens og tænkte, har mig set før? Ja, det er det jo virkelig. Ja. Altså, du havde simpelthen set Jens før? Ja. Vi var Facebook-venner, da jeg fandt ham, og jeg havde addet ham på Facebook, fordi vi havde været til en middag sammen hos en fælles veninde. Okay. Du har simpelthen talt med Jens? Vi har siddet i samme bordende og talt sammen og grint, og jeg synes, han var spændende, og ansøgte ham på Facebook. Et lille år for inden jeg tog den her DNA-test. Altså Jens, så bliver jeg nødt til lige at spørge dig, fordi hvordan er det lige, telefonen ringer, hej, det er Louise, vi har mødtes til en fest. Du er forresten min far, hvad skete der? Nej, altså, nu er historien sådan, at Louise, hun kunne ikke sige andet, end du skal bare sige, hvis du ikke vil have noget med mig at gøre. Okay. Og så sagde jeg, jeg ringer lige tilbage, og jeg skal lige ud og køre en tur. Og jeg skulle faktisk godt bare handle. Og så ringer jeg tilbage, og så kom fuldstændig den samme formulering. Du skal bare sige, hvis du ikke vil have noget med mig at gøre. Og lige der tænkte jeg jo, det er en eller anden, der har et crush, det er en eller anden stalker, et eller andet. Og så begyndte Louise at fortælle om dit ophav, og egentlig ikke sige noget om jeg kunne være den biologiske far, så vidt jeg husker. Og der kunne jeg godt mærke, der blev jeg nødt til at køre ind til siden. Jeg har jo ikke tænkt over det i 30 år, omkring at jeg var sæddonor i 90'erne.
Så hvad skete der for dig, da du så fik at vide, hey, det er sådan, det hænger sammen? Jeg blev følelsesmæssigt rørt på en måde. Jeg ved det ikke, altså det er en meget svær følelse, fordi det går jo relativt hurtigt op for mig. Så begynder hun også at snakke om den donorklinik. Dengang var den klinik, havde sin egen sædbank. Det var ikke sædbanker, der var så store, så det var ikke sådan diffust. Det var en klinik i Ballerup, og så var der ligesom ikke så meget at diskutere. Og hvad gjorde I så derfra? Fordi en ting er for opkald, og hvad så? Så står man der, hey, nu er I venner på en anden måde. Hvad gjorde I så? Altså, jeg skulle på festivaldagen efter, hvor at det selvfølgelig viste sig, at Jenses 2 døtre også skulle op, og er kommet i mange år. Okay. Så jeg skulle op derop, og så hængte jeg faktisk ud med dem hele ugen, og mig og Jens ringede sammen næsten hver dag, tror jeg. Altså din halvsøstre, eller hvad? Ja. Så der er mange tilfældigheder i den her historie, der er ret vild. Men vi ringede meget sammen, og så da jeg kom hjem igen, så mødtes vi, og så har vi... Prøv at se, her har vi billeder af både den ene halvsøster og en lidt stolt far der i baggrunden, så jeg godt sige. Det er godt stå. Prøv at høre, altså nu sidder I jo vidne til noget, som er, altså what are the odds, som du siger. Det er helt løst. Altså, det her med at skulle søge efter sit ophav, hvad kan det få betydning? Jeg spørger dig, Gård. Jamen, altså, det kan få stor betydning. Altså, jeg har selv, min mor var adoptivbarn, så hun efter hendes adoptivsmors død, prøvede hun at opsøge hendes biologiske mor. Det lykkedes desværre ikke, og så har jeg så efterfølgende sammen med mine søskende prøvet at finde vores biologiske mormor. Og det lykkedes til en vis grad ved at grave rundt i et eller andet, men på grund af GDPR, eller hvad det hedder, lovgivning, så måtte jeg ikke. Jeg vidste, hvor hun døde, på hvilket plejehjem hun døde, men jeg var kommet 2 år for sent i forhold til at finde hende, men jeg måtte ikke få videregivet oplysninger om hendes familie, som jo i bund og grund også ville være min familie. Så den stagnerede på grund af en lovgivning. Og hvad betød det for dig? Fordi man kan spørge, hvorfor er det så vigtigt? Det er vigtigt på sådan en underlig måde, at jo ældre man bliver, jo mere baglæns kigger man også. Og også at forstå, der er mange ting. Altså, min mor døde meget ung, så hun var 51, da hun døde, så der er nogle ting, jeg ikke kan nå at spørge hende omkring sådan, hendes opvækst og sådan noget. Og den er jeg meget interesseret i. Jeg er meget interesseret i, hvorfor hun blev bortgivet som 2-årig på og hvordan hun har levet sit liv som men det står så ubesvaret helt indtil videre, kan man sige. Prøv at høre, vi spurgte jo dig, hvad du siger til, om anonyme sæddonorer skulle forbydes herhjemme. Og der er i hvert fald et klart resultat. Der er over 1100, der har nået at sende en sms til os, og 76% siger ja til, at det skal forbydes. Der er kun 24, der siger nej. Det kan nå ændre sig nu. Bliv endelig ved med at stemme videre, hvis I synes, der skal rykkes ved det resultat. Fordi spørgsmålet er, hvad det vil få betydning, hvis man så gjorde det, Jens. Du var jo selv yngre, da du donerede selv. En af grundene til, at du gjorde det, var det, at du vidste, at det var anonymt. Det kan sagtens være, men det var ligesom trenden dengang. Der var ikke en mulighed i Danmark, så vidt jeg husker, for ikke at være anonym. Ville du have gjort det, hvis det ikke var anonymt? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke 20. Jeg er 55. Nej. Ja. I dag, der vil jeg. Ja, men ikke dengang. At være åben. Ja. Men dengang, det kan jeg simpelthen ikke svare på. Der er jo nogle erfaringer andre steder i verden. I Sverige og Norge, der har det faktisk været ulovligt i længere tid at være anonym sæddonor. Og nu skal vi møde Annette Feje Jacobsen, helt kort. Hun er seniorforsker ved Institut for Menneskerettigheder, og hun forklarer, hvilken betydning det kan få at have den her anonymisering. Prøv at se her. Altså, der er ikke tvivl om, at man vil skræmme nogle sæddonorer væk. Men det bliver ikke nødvendigvis et problem bare på lidt længere sigt. Det ved vi fra erfaringer fra Norge, Sverige og Storbritannien, hvor man jo er gået fra at have anonyme donorer til at have et forbud mod anonyme donorer. Og det fører altid til, at der er en masse sæddonorer, der ikke har lyst til at være med. Men så kan man over en periode opbygge et nyt donorkorps. Ja, og Louise, den her diskussion og den her historie, som I nu vælger at stå frem og fortælle om, er jo fordi, at du også har et opråb med. Ja. Eller en opfordring, måske. Hvad vil du ud på? Jamen altså, at alle har ret til at kende deres identitet. Så egentlig bare, at jeg synes, vi skal overholde børnekonventionen. Og den
er der nogen, der vælger at tolke på forskellige måder. Altså FN's børnekonvention? Ja. Som går på, at alle børn har ret til at kende deres ophav? Ja, lige præcis. Og det her med, at vi altid vi skal have ret til at vide, hvordan vi... Altså vores familieforhold står der, men vi synes jo også, at det er jo, altså, det er jo 50% af mig, der sidder der. Og det synes jeg er ret vigtigt, og jeg synes, det er vildt, at vi har en... Altså anonym sæddonation er jo, at vi går ind og sletter identiteter eller sletter meget vigtig info om mennesker, og det synes jeg, vi skal have adgang til, og så kan vi selv vælge som personer med donorophav, om vi vil opsøge det, i stedet for, at der er nogle andre, der tager den beslutning for os. Okay. Det vil vi jo gerne forelægge for landets sundhedsminister, det er Sophie Løhde. Så vi spurgte hende der om hendes holdning til sådan at skulle lave skrappere regler, måske forbyde sæddonorer. Og hun skriver i et svar til os, at hun både forstår ønsket om at kende det generiske ophav, som det hedder, men at der også er hensyn at tage til de enkelte donorer, og at hun derfor, og nu kommer til det, er klar til at drøfte problemstillingen med partierne i Folketinget. Hvordan lyder det fra? Det lyder som lidt mere åbning, end jeg har hørt før. Så jeg glæder mig til at høre, hvad hun snakker med de andre om. Ja. Du havde ikke regnet med, at hun var åben for en diskussion om det? Nej. Okay. Lad os lige se, hvad danskerne så siger, fordi det her det flytter sig jo minut for minut. Der er over 1.500, der har stemt, og resultatet er endnu mere tydeligt. Nu er der 76%, som siger ja til, at anonyme sæddonorer skal forbydes, og 24%, som siger nej. Det er vist nogenlunde det samme resultat for et øjeblik siden. Vi ser, hvordan det kommer til at gå løbende. Nu kender I jo så til hinandens eksistens, og spændt på, hvordan det så udvikler sig herfra. Jeg vil lige spørge, inden vi sender afsted, hvordan er jeres forhold så egentlig i dag? Det er meget venskabeligt, tror jeg. Og lidt. Det kan godt nærme sig lidt far-datter. Er det rigtigt? Ja. Okay, og når du siger nærme sig far-datter-forhold, hvad mener du så egentlig med det? Det er jo aldrig, altså nu har jeg 2 piger på 20 og 17, og så har jeg også en på 3. Og det er jo noget andet. Der har vi jo, kan man sige, taget hele opvæksten og teenage-kampene. Så er det noget også. Men vi er kommet meget tæt på hinanden, og det har været meget givtigt. Også for dig, Louise, er Jens din far? Nej, jeg har en far, og han er desværre død. Men Jens er min biologiske far, og han er en ved at blive en farfigur, og nogle gange kalder jeg ham far. Men jeg har ligesom 2, og det er jeg meget glad for. Tusind tak, fordi I havde mod til at stille jer frem og fortælle her. Og der er noget, der tyder på, at danskerne, i hvert fald de vores seere, er mere på færd om at forbyde anonyme sæddonorer. Tak for besøget. Velkommen.